Her i Sydhavn Sogn forsøger vi at skabe nogle rum, hvor troen, fællesskabet og kærligheden kan få lov til at folde sig ud. Hver søndag er der højmesse, og her behøver du ikke præstere noget for at være en del af fællesskabet. Til gengæld kan du møde op som den du er, og blive accepteret som den du er. Vi rykker også tit ud af bygningen for at møde folk der, hvor de er. Det kan være på stadion, i cirkusvognen eller på vores klatrevæg, som vi ofte åbner for besøgende, som er interesseret i at komme lidt tættere på himlen. Vi har masser af forskellige gudstjenester. Vi har aftengudstjenester, og vi har lysgudstjeneste, og vi har for hele familien den store pinsefest til fastelavn, til jul, til Halloween. Der er masser af aktiviteter. Vi har Syngt af Sydhavn, hvor vi synger skønne sange fra Højskolesangbogen. Der er babysalmesang. Vi har dåb. Vi døber både børn og voksne. Og vi har vielser. Vi glæder os til at se dig her i Sydhavn Sogn.